velkommen her i blomsterværkstedet. Vi går og laver jul, og det har vi snart gjort længe. Og en af de skønne ting, som jeg faktisk er vældig begejstret for, det er, at jeg har købt sådan nogle lysestager. Og synes, de var mega flotte. Og så er der jo det her mellemrum, og så tænker jeg, det må man kunne bruge til noget. Og så lavede jeg nogle snøbler sidste år, hvor vi lavede sådan en lang snøbeltæppe til vores adventskrans. Den har jeg lavet igen i år, bare på en lidt anden måde. Så jeg har simpelthen formet, og så har jeg brugt hullet derinde til ligesom, her har jeg nærmest givet den et halsterklæde på. Og hvis man går og kigger på en af de andre her, den store herover, der kan jeg også se, der er de simpelthen spændt fast ind under, så man kan holde formen. Så på et eller andet plan, så kan man bygge den fuldstændig, som man har lyst til, at den skal se ud. Det, der er vigtigt herop, det er, at den skal lige stabiliseres. Så den måde, vi gør det, der kører vi tråden ind imellem skællene. Og så starter vi, som vi altid starter, hvor vi lige tvinder den. For så har vi styr på den første. Når du sætter den næste kogle til, så skynder eller sørger I lige for, at I lægger den, stikker kogle, altså skællene ind i hinanden der. Fordi så kan jeg også se, så bider den fast og kører den tilbage. Så det er sådan lidt at væve frem og tilbage. For at I kan gøre den helt stabil, så tager I elefanttråden. Det er den, vi også bruger, når vi tråder lys. Og den sætter I også ind imellem skællene. Der. Og så tvinder I også den fast med jeres tråd. Den lægger I på begge sider. Fordi så bliver den lige, så får den sådan en støttepædagog hele vejen op. Der. Så bygger I lige så stille jeres kogler op og laver den her snøbel. Når I ligesom den derovre gør den bred, så sætter I bare på indersiden og på ydersiden. Og så kan I bygge den lige så stille til 2 kogler, til 3 kogler, til 4 kogler. Og helt op, jeg tror det er 6 kogler, jeg slutter af med der. Så sætter den, hvis I ikke lige har sådan en lysestage, så kan I jo lave den på alle mulige lysestager, som I har lyst til. I skal bare være sikre på, at I har noget, hvor I virkelig kan fæstne den, så den ikke glider ned. Men her, der giver den jo lidt sig selv, fordi at jeg har det mellemrum. Og så har jeg været inde og pynte den. Og så skal den lige have en lille smule guld glitter, når vi er helt færdige. Og ellers så glæder jeg mig til at se jer nede i værkstedet. Holder åben hus her lørdag søndag, til og med første søndag i advent, fra 11 til 15. Det er super. Kom glad.